Nå, nu er det ved at løfte den anden, eller den første sektion af, eller op. Den har været på derovre på den hvide. Der boede han i Gunn Møller. Nu bliver den hejst op på ladet af den store sækkevogn, der holder derude. Ladevognen. Jamen, så bliver de jo helt færdige i dag, jo. De bliver helt færdige i dag med at fjerne den hvide, også den hvide derhen. Har jeg fået hvide her for en halv time siden. Så nu er det snart på plads på den der sættevogn. Det vejer 8,2 tons, den der grå kasse der. En kranen, den kan løfte 20,2 tons. Ude i strakt arm. Det er meget godt klaret. Så nu er den snart på plads, kan jeg se. Nu er den snart helt på plads. Den der pavillon, hvor han boede ham, det er Egon Møller. De er fuld gang med at fjerne fliser, der er stået nede under pavillonen. Så nu er den på plads. Nu kan han godt sænke de der kæder, det har han lige gjort.